Der sker rigtig meget inden for vores felt. En øget kompleksitet, nye medier. Det stiller store krav til alle, der arbejder inden for marketing om at hele tiden uddanne sig og følge med, hvad der sker. Jeg tror, det er vigtigt at hylde det fremskridt, der sker. Jeg tror, det er vigtigt at lade sig begejstre af det, vi rent faktisk opnår. Og så er det jo rart, at vi kan komme her og møde hinanden og dele den indsigt, der er, og så fejre hinanden i den her sammenhæng. Vi skal forhåbentlig kåre de bedste digitale kampagner, der har været i Danmark sidste år. Vi er sådan nogle, der ikke kan leve uden rygklapperi og lidt ros en gang imellem. Det er det, vi sokker for. Så kan man arbejde mange flere timer, hvis bare der er nogen, der en gang imellem lige siger, at det er sgu meget godt arbejde, det man laver. Jeg tror, det bliver en god aften. Nu ved jeg jo, hvem der vinder, så jeg er ikke lige så spændt som mange andre. Men, er det den rigtige, der vinder? Det er helt klart de rigtige, der vinder. Vi har været nomineret til 3 priser for en app, vi lancerede for små 3 måneder siden. Så jeg er for at se, om vi skal nøjes med fornøjelsen ved at være nomineret, eller om der rent faktisk er priser i det. For os for Se og Hør er det kæmpestort. Vi er ikke digitale foregangsmænd eller kvinder, og derfor vores sådan første rene digitale produkt alligevel er blevet anerkendt til nominering. Det er vi super glade for. Jeg tror, der er rigtig mange, der bliver meget glade og stolte over, at de bliver belønnet for deres arbejde. Og så tror jeg, der er rigtig mange, der sidder og tænker, pokkers, næste år så nakker vi den pris. Jeg tror, det er der, vi stopper op og reflekterer og ser, at vi er langt nok fremme. Presser vi os selv godt nok? Er vi med til at flytte brands og organisationer os selv? Kan vi gøre det endnu bedre? Men alle nye tiltag er nødvendige. En eller anden dag, så finder vi modellen, som kan gøre os lykkelige langt ind i fremtiden. Derfor er det vigtigt at rose og klappe på skulderen for dem, der tør at tage chancen. Velkommen til Cirkusbygningen. Velkommen til Danish Internet Awards 2016.